Der var en kon. Jamen, han har nået sine ben. En død, der pusher B. Nice. Smad vent. Luke. Ja, han er der, Luke. Bum, dreng. Nice. Plant. Han er nede. Headshot. Han død. Nice. Ja, jeg placerer Max. Der, han er ude nu. Plant er død. Der er så en. Sandbox, Luke. Sandbox. Fuck, jeg kan ikke ramme. Bare push ham op fra. Ja, okay. Det er ham. Okay, han burde være low nu. Jeg skal have dem 27. Men jeg skal komme ned for 11. Boxen, drengen. Og det er sandbox. Og det er boost sammen. Gå op. Det er den næste klokke. Ja, der er ikke så lang tid, Luke. En flash på middel eller sådan noget. Ja, mor. Jo. Jeg clear det. Clear hele side. Plan for main. Nogle heaven eller sådan noget. Ja, mor. Jeg synes skyld. Okay, dreng. Alt som sidste. Nice. Fyr en molo. Ace. Ja, mor. I sæt ind ved 5. Nemt, Luke. Nice, Luke. Tjek og Nice. Nice. Nej. Der er en der er en Nice. Side. Pusher B. Ja. En ud midt. Han død. Så er der en der hitter. Vent, jeg tager dem bagfra. Vent, lad mig bare. Nice, godt. Vi har Der er en vundet. toxic, der er en. Planter. Den er venstre. Nice. Sejt sidste. Jeg måler. Nice. Men prøv Lukas. Ja. En ud. Nice, Åh, fuck de det her her, det var... Han er kom. Han kører sammen. Skal jeg 52? Han død. Nice. Det sagde Jeg tror, de booster. Jeg våler også. Skal de... En død. Maja, kom. Jeg var en godt ved det igen. Åh. Garage, jeg hørte. Han prøver en knife, når det sviger. Jamen, jeg hørte ham. Pusher C til død. Der er en B. Bum med main, han kan godt rotere. Nej, pis. Liste Bum main. Nice, Luke. Bum. Ja, kom så. Oja, du skal ikke gå ud, Oja. Du skal ikke gå ud. Du skal bare sidde der. Den på, de tager bomben. Ja, Oja, gå lidt længere frem og kigge ned der. Okay, Oja, bare De har hop ned. bomben, de planter. Tag taggen. De planter. Nå, Hvorfor tager du er de på site? Ja. Ja. Nice. Der ligger en Backside. tag main. Backside, Luke. Han er skadet for 54. Nej, Nice, der ligger en nice. tag main, Lukas. Ja, men nej. Den tager vi Han kan bagefter. godt nå den. Jamen, det er lige meget. Altså, det er fucking tech. Ja, nu er det lige så godt tage Ja, den. men altså, vi mangler bare Hvorfor at vinde ikke? en runde. Og få den næste. Ja. Ja, Okay, Luke, vi booster du, okay? Nice, Luke. GG. Tjek ham, ja eller nej? Ja, kick. Senere. Nej, fuck det. Ikke gør det. Hallo, Ej, ved det du- er- Wank up!